Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag, der skal vi lave en FIFA-video, hvor det er, vi skal... Det hold, vi får på TikTok-filteret i Champions League, det skal vi bruge. Mod den. Så lad os se, hvad Ture han får. Okay, jeg får Ture. Ture han får simpelthen Barcelona, okay. Så det er Bertram. Hvad får jeg? Atletico Madrid. Atletico Madrid. Barcelona mod Atletico Madrid. Vi ses, og vi laver 2 af dem her. Ja, og så 2 kampe. Ja. Vi ses, når at kampen den er færdig. Yeah. Så er vi simpelthen færdige med den her kamp, og nu får jeg lige 5 sekunder til at tænke over, hvem I tror, der venter. Så er de 5 sekunder gået. Nå. Skal vi prøve at kigge her, hvor jeg var i Atletico Madrid. 3-3, og så ender det 6-5 i straffespark til mig i penalty. Og det var en kamp, som der kunne noget. Der var noget smæk i røven. Ja. Meget tæt. Og så vinder jeg lige sidste sekund. Nå, skal vi se, hvad Ture han starter med at få her. Ja. For Ture. Nej! Det er et hold, jeg ikke... I Rusland. Hvad hvis det ikke eksisterer? Så prøver vi igen. Nej, men jeg har godt set det hold. Okay, klar? Se, hvilket hold jeg får. Man City. Man City. Ja, vi får simpelthen Manchester City. Vi ses, når vi får spillet kampen. Så blev vi færdige med kampen, og den anden 4-1 til Man City, som der var mig. Det var ikke nogen overraskelse. Nå, men... russisk hold. Ja, nu starter vi med Ture. Hvad får Ture? Bayern, okay. Det er godt. Det er rigtig godt. Hvad får jeg? Inter. Nå, vi ses, når Inter skal møde Bayern. Så er der den der tur. Så bliver vi færdige med 3. kamp. Og vi tager 1 kamp mere. Vi tog så 3. kamp. Ja. Og kampen endte 2-1 til mig. Finder de det? Ja, han var faktisk foran helt til halvlejen. Så ja, nu får han 1-0 der. Nå. Nu sidder jeg her og spiser popcorn. Okay, jeg starter. Ja. Jeg får Ture. Se hvad for? Okay. Celtic. Det var det fint nok. Det var faktisk fint nok. Okay. Og hvis man får det samme hold, som jeg har fået, så gælder det ikke. Okay. Får jeg. Kan det ske? Ja. De er ikke så gode, og jeg er heller ikke gode med dem. Nå. Vi ses, når vi er færdige med 4. og sidste kamp. Ikke også, Ture? Ja. Så blev den sidste kamp færdig. Og han havde Celtic, og jeg havde PSG, og kampen endte ved enten 4-1 til mig. Ja, så vil jeg sige tak fordi I så med i den her video. Og husk at like og subscribe. Og like til JS 4, altså Johan Sørensen og Bertel Sørensen. Og Jonas og Bertram. Ja, Jonas og Bertram, som der er min og min vens kanal. Og Sunarus kanal. Vi ses i næste video. Hej hej.